Hvordan kigger jeg det? Ja, det ved man ikke, hvis man er en bot. Lucy, hvorfor er du ude? Jeg skal stadigvæk indlade, bro. Jeg tager ikke din fucking drone, mand. 3-0. Ja tak, vi kører. Vi sidder i warm-up. Vi sidder i warm-up, vi er jo ikke begyndt jo. Fanden du siger om. Jeg er sgu klip med det der. 3-0, Lucy. Gider du at slutte warm-up'en, William? 4-0. Ja tak, der er dobbelt. Du op i Starrocker, Torben. Hold din kæft, Gustav. Nej, det gør jeg. Der er ikke rocker. Ja. Lempe William. Jamen, de er ikke til rykker. Jeg vil åbne mit spil. Lucy, det bliver senere der. Nå, okay, vi tager den. Der tager den her, William. Nej, William. Jo, det skal jeg. Du skal ikke vinde Theo, mand. Jeg skal kvande. Jamen, er det ikke bare gå? De normale nu. De er nede, Normale er perfekt. Hvorhen? Rent faktisk nede. Kan vi go? Er vi nok? Ja, er vi ikke? Jeg slash spawner nu. Go for satan. Jamen, skal jeg starte det, eller hvad? De er nu inde i rødstue, Go. Jeg er gået. Jeg er inde i rødstue. Det kan jeg ikke nu, Hold nu kæft. Er de inde? For satan. Det kan jeg ikke. Jeg er inde i rødstue, jeg fejler. Ned til højre, rødstue. Det er rigtigt, kun os. Det er kvart level 25. Kom nu. Ej, den vinder først, sådan. Hold mig. Nej, jeg vil Kom op. Hold ham nu for helvede. Mark, du er en vej, du hurtigt. Det er svært. Snak nu Iron Guys. Jeg har dig, William. drenge, kan I holde dem, Hold så jeg slut. kommer hjem? Hold nu Swiss. Nej, han kom ud. Gjorde han ikke? Nej, Swish han er stadig inde. Kom nu, Christian. Hold nu Hold ham nu. Jeg kan ikke se noget. Få nu alt gear. Så, hvem er det? Gustav. Nej, vi får ikke skyld, fordi alle folk kommer